Danmarks største mulige. Og derfor opfordres I til at gå direkte igennem jeres uddannelse og hurtigt ud på arbejdsmarkedet. Den tidligere udenrigsminister Bert Horner har anvendt udtrykket fjumreår og mener formentlig dermed, at det er spild af tid, f.eks. at tage på udlandsrejse, tage et midlertidigt arbejde eller lignende. Det er jeg ikke enig i. Jeg vil hellere bruge udtrykkene dannelsesrejse eller modningsperiode, som er nødvendigt for, at nogle elever kan få